Hej, Lars Andersen her. Der var nogen på kanalen, der foreslog, at jeg gennemgik statsministerens nyhedstale. Så det vil jeg nu gøre, og jeg vil se, om jeg kan slæbe mig igennem den i et take. Jeg er jo anarkokapitalist. Det betyder, at jeg ser statsmagt som illegitim. Så jeg er nok uenig i mange af de pointer, som Mette Frederiksen har, og i hvert fald i de politikker, der skal bruges til at nå frem til de mål, som Mette Frederiksen gerne vil. Men lad os prøve at skrue op og tænde for statsministeren. Jeg må sige, det er et smukt sted, som hun har som tjenestebolig. Man får meget godt af skattepenge. I år er det 100 år siden, Sønderjylland blev genforenet med Danmark. Nationen blev helet. Sønderjyderne kom hjem. Det skal vi fejre. Dengang i efterværende på 1. verdenskrig stod vores forfædre over for et afgørende valg. Skulle folket følge landet, eller skulle landet følge folket? Danmark valgte det sidste. En folkeafstemning blev udskrevet. Danmark blev genforenet på fredelig og demokratisk vis. Der er nu respekt og hjerterum for det tyske og danske mindretal på begge sider af grænsen. Genforeningen i 1920 fortæller meget om os danskere. Store beslutninger om vores samfund og vores fremtid træffer vi klogt med holdbare resultater, og vi gør det fælles. I dag begynder vi på et nyt år. Så statsministeren, hun lægger altså ud med noget nationalromantik og prøver at trække tråde tilbage i tiden for ligesom at legitimere det system, hun selv står for og siger, at det blev gennemført på fredelig og demokratisk vis, og det er den måde, vi træffer beslutninger på i Danmark, altså demokratisk igennem statsmagt og igennem det repræsentative demokrati. Så en lidt ufarlig intro her, og hvor hun prøver at frame sig selv som et overhoved for et system, der virker godt og der virker til folks bedste og i folkets interesse. Vi tager også hul på et nyt årti. Nu skal vi i gang med at tage de næste store skridt og sammen skabe et Danmark, der er endnu mere retfærdigt. Det handler om os alle sammen, men det starter med vores børn. Og nu skal vi altså tage fat på et nyt kapitel, og det skal være endnu mere retfærdigt. Og allerede nu her begynder mine alarmklokker at ringe, fordi hvad Mette Frederiksen synes er retfærdigt, er nok ikke det, jeg synes er retfærdigt. Hun er en person, der gerne vil have resultatlighed. Det vil sige, hun synes, det er uretfærdigt i virkeligheden, at der er nogen, der har mere end andre. Og det synes jeg ikke er uretfærdigt. Det er retfærdigt, at man kan beholde det, man selv tjener, og det er retfærdigt, at man kan leve i fred. Og det er nok ikke helt det, som Mette Frederiksen synes. Og nu vil hun altså tage hul på et kapitel, der handler om børnene. Det får mig også til at gyse. Fordi hvis der er én ting, som statsmagten har vist, at den er rigtig dårlig til, en af rigtig mange ting, så er det at tage hånd om andre menneskers børn. Det kan godt være, at der er en intention, der er rigtig god. Der er nogle børn, der har det skidt. Det er heldigvis et lille bitte mindretal af børn, der har det rigtig skidt. Men det er nu det, som hun lægger op til at sige noget om. Så vi ser videre og ser, hvad hun finder på af ting, vi kan gyse over som liberale eller som anarkokapitalister. Og dem vil jeg tale om i aften. Her på årets første dag kommer lidt mere end 100 børn til verden, altså her i Danmark. Stort tillykke til alle de små og til jer forældre. Nogle af jer er nok allerede kommet hjem. Andre er stadigvæk på fødestuen. Måske har socioassistenten eller jordmoren lige været forbi med et dannebrugsflag, et lille glas saftevand, en skive brød og lidt ost.
Sjældent har ristet toastbrød smagt så godt som lige nu. Og igen, der framer hun noget, der legitimerer hendes eget socialdemokratiske system, nemlig det, at jordmoderen eller socioassistenten, altså begge mennesker, der er ansat i det offentlige og i virkeligheden ansat af Mette Frederiksen, at det er et trygt system, det er et godt system, det er sådan noget hygge-nygge noget, hvor man får et lille dannebrugsflag og en skive med ristet brød, og det er så smukt det hele. Men altså, hvis man ser ud på landets hospitaler og sundhedsvæsenet generelt, så viser det sig jo, at staten også er temmelig ringe til at drive sundhedsvæsen. Altså, der er jo oceaner af skrækhistorier med folk, der i det offentlige sundhedsvæsen er blevet behandlet helt forfærdeligt. Og jeg har selv prøvet det. Jeg har prøvet både det private sundhedsvæsen og det offentlige sundhedsvæsen igennem lige kærester og sådan noget gennem tiden. Og jeg kan se en meget, meget tydelig forskel på, hvordan man bliver behandlet de to steder. Jeg har selv været ude på Hamlet og lavet en operation i hoften på et tidspunkt. Og det var som om, jeg var en kunde. Det vil sige, at de vidste, at jeg var et betalende væsen derude. Og hvis de ikke gjorde mig glad, ja, så ville jeg nok give dem en dårlig anmeldelse og ville ikke anbefale dem til andre. Så deres forretning afhang altså af det. Og de kærester, jeg har prøvet at være igennem det offentlige sundhedsvæsen med, der var billedet et noget andet. Der havde jeg lidt indtrykket af, at man egentlig var sådan en slags sæk kartofler, der var til besvær. Og det er egentlig de samme mennesker, der står for begge systemer. De har sådan lidt et crisscross over, men man kan tydeligt mærke, at der er nogle incitamenter i det private sundhedsvæsen, der ikke er i det offentlige sundhedsvæsen. Og det betyder altså rigtig meget for, hvordan man bliver behandlet. Men Mette Frederiksen her prøver at vise, at det fungerer rigtig godt, og det er hyggeligt og godt, og man bliver taget vare på, og man får sådan nogle små gaver, og man bliver taget hånd om og hygget om i det offentlige sundhedsvæsen. Det er ikke helt det billede, jeg har af det selv. Men selvfølgelig prøver Mette Frederiksen at legitimere sit eget system ved at frame det på en måde, der er rigtig positiv. Vi ser videre. Stor dag. Et nyt liv er begyndt. Vores familiebaggrund betyder meget for vores liv og for vores fremtid. Når jeg skal forstå mine egne værdier, min måde at være mor på, mit forhold til religion og traditioner, mine politiske holdninger, ja sågar mine madvaner, så er der ganske meget, der har rod i min opvækst hjemme i Aalborg. Vi former vores børn. Det er en vigtig del af det at være familie. Og sådan lever vores danske kultur videre fra en generation til den næste. Sammen har vi skabt et samfund. Så det, hun har sagt indtil videre om familie, det er jeg jo ganske enig i. Familien er ufattelig vigtig for børnene. Familien er den base, som børnene vokser op i, og er absolut det primære sted for børnene. Familien er super vigtig, og nu kommer Mette Frederiksen garanteret ind på, hvordan staten passer ind i det her billede. Så hun har lige sagt, at familien er vigtig, men mon ikke, at vi får en eller anden form for statslig løsning eller et eller andet forslag om noget statslig intervention nu. Lad os prøve at se. Der bygger på tillid. Et velfærdssamfund, hvor stadig flere har fået muligheder, som vores forældre ikke havde. Det kan vi være stolte af. Stolte, men ikke tilfredse. Nej, vi skal ikke være tilfredse, fordi hvis hun gav udtryk for at være tilfreds, vil hun jo afskære sig selv for en masse muligheder i forhold til ny lovgivning og nye tiltag i forhold til at vokse statsmagten og vokse politikernes indflydelse i danskernes liv. Så naturligvis er der aldrig nogen politikere, der er tilfredse. Hvis man er det, så kan man ikke arbejde videre med folk. For selvom vi nu skriver år 2020, og selvom at langt de fleste nyfødte børn kommer til at klare sig godt, så gælder det ikke for dem alle, desværre. Der er et mønster for, hvor godt vi klarer os i skolen, vores arbejdsliv, ja endda for, hvor gamle vi hver især kan forvente at blive. Det er ikke retfærdigt.
Igen kommer retfærdigheden ind i forhold til, hvor gamle vi kan forvente at blive, og hvad vi kan forvente at blive her i livet generelt. Og nej, der er der mange ting, der ikke er sådan retfærdige på sådan et eller andet overordnet filosofisk niveau. Hvis man levede i utopia, så kunne det være dejligt, at vi alle sammen kunne blive rigtig gamle, og vi alle sammen kunne blive advokater og ingeniører og have en høj indkomst og en lav sygdomsrate og alle de her ting. Men når man først begynder at sige, at noget er uretfærdigt i sådan en politisk kontekst, så åbner man også døren for, at der skal gøres noget ved det. Og når man er politiker og gør noget ved ting, så laver man lovgivning, og så tvinger man folk til alt muligt, og man blander sig i folks liv. Så igen her begynder det at løbe mig lidt koldt ned ad ryggen, når Mette Frederiksen taler om retfærdighed. Fordi ja, der er mange ting, der ikke er retfærdige, men sådan er livet bare. Jeg tror på et samfund, hvor det nytter at gøre en indsats. Et hvert menneske har grundlæggende ansvaret for sit eget liv. Men vi kan ikke overlade hele ansvaret til den enkelte, og da slet ikke til børn. Hvis børns opvækst bestemmer deres fremtid, så er mønstret stadig for stærkt og fællesskabet for svagt. Et nyt årti, en helt ny generation, vokser op. Vi skal fejre og hylde mønsterbryderne, men vi skal først og fremmest stå sammen om at bryde mønstret. Og vi har et særligt ansvar over for de børn og unge, der har det allersværest. Børn, der har oplevet vold, misbrug og svigt. Og hendes overordnede budskab her er nærmest get them while they're young. Altså at børn, der oplever svigt og misbrug, dem har vi et ansvar for. Og ja, jeg synes også, man har et socialt ansvar. Men at lade typer som Mette Frederiksen stå for problemløsningen her, viser sig jo gang på gang at gå helt fuldstændig galt. Altså, hvor mange sager er der ikke, hvor plejeforældre har vist sig at være de rene pengemaskiner, når børn bliver sat i familiepleje, eller at børn, der egentlig har det super skidt, og socialrådgivere indberetter og gør alle mulige ting, og der er måske vold og seksuelt misbrug, så er der ret mange eksempler på, at folk ikke bliver fjernet, altså børnene ikke bliver fjernet. Men på den anden side, så hører man også mange eksempler om, at ret små ting, altså petitesser i forhold til, at børn måske kommer i skole med to forskellige slags sokker på, og der står en opvask derhjemme, eller der er snavs i krogen og sådan nogle ting. Når først de ting begynder at komme i støvlyset, så er der også eksempler på, at det fører til, at børnene simpelthen bliver fjernet. Man skal holde sig godt for øje, at det at fjerne børn, det er måske lidt som at operere for diskusprolapser. I mange tilfælde, der er det bedste, man kan gøre, det er at gøre ingenting. Altså med mindre, at forholdene er rigtig, rigtig grælde og slemme, så viser det sig jo, at det er bedre at lade børnene blive hos deres forældre, og måske give dem en eller anden form for støtte, hvad ved jeg. Men i hvert fald det at fjerne dem fra forældrene i sig selv er et kæmpe problem. Så tingene skal virkelig være slemme, før at man tager det skridt. Og det samme med diskusprolapser. Altså man har jo fundet ud af igennem tiden, at det faktisk ret tit er bedre ikke at gøre noget, at lave nogle andre indsatser, end at skride til operation. Så på den måde, så kan kuren faktisk være værre end sygdommen. Og det er det, som Mette Frederiksen nu lægger op til, at man skal begynde at kurere meget mere, og kuren hos hende, det kunne jeg godt forestille mig, det blev en masse tvangsfjernelser. Det er godt nok skidt, fordi børn er ikke statens børn. Børn, de tilhører ikke forældrene, men børn er i forældrenes varetægt, og det er der, de har det bedst i udgangspunktet og i langt, langt de fleste tilfælde. I Danmark er der flere tusinde børn og unge, der ikke kan bo hjemme hos deres mor og far, fordi deres forældre ikke kan passe godt nok på dem. For nogle uger siden havde jeg besøg af nogle af de børn her på Marienborg. Vi spiste æbleskiver og klippede julepynt, og det blev også til en god tur ude i haven. Børnene havde gnist i øjnene og krudt i bagdelen. Vi hyggede os.
Men vi snakkede også om ensomhed og om mobning. Og om, hvordan det er, når rollerne byttes rundt. Når børn bliver voksne før tid og skal passe på de mindre søskende på tom mave, fordi køleskabet igen er tomt. Andre udsatte børn har fortalt det samme. Om at føle sig tvunget til at skulle se forældre, der har gjort en ondt. Og samtidig føle skyld over for mor og far. Hvem skal passe på dem, når man ikke længere er derhjemme? Vi kan tale om det her med en distance, som gør, at det er til at holde ud for os voksne. Det vil jeg ikke gøre. Jeg vil sige det, som det er, uden omsvøb. Når samfundet reagerer for sent, eller slet ikke reagerer, når vi tager for mange hensyn til de voksne, så betyder det, at der er børn i Danmark, også i dag, der vokser op med omsorgssvigt og vold. Det kan vi ikke forsvare. Det skal vi ikke forsvare. Og de børn, der allerede er anbragte, de fleste af dem fortæller, at de har det godt der, hvor de er nu. Men virkeligheden er også, at vi som samfund ikke altid er gode nok til at passe på dem. Der kan være mange opbrud. Nye plejefamilier. Flere opholdssteder. Forskellige sagsbehandlere. Skoleskift. Ikke bare én gang. Og ikke bare to gange. Men mange gange. Prøv at forestille dig, hvordan det må være. Pak skoletasken. Mød op i en ny klasse. Igen. Lær nye ansigter og navne at kende. Spekuler over, om man måske finder en ven. Og vær bange for, at om lidt, så bliver man måske flyttet endnu en gang. Det er en tung bagage på spinkle skuldre. For tung. Jeg har truffet et valg. Jeg vil altid stå på børnenes side. Jeg håber, at I, der ser med, vil træffe det valg sammen med mig. Og ja, det lyder jo ganske sympatisk, at hun vil altid stå på børnenes side. Men det er lidt en billig gang følelsesporno. Altså, hvem kan være uenig i budskabet om, at børn skal have det godt, og børn ikke fortjener at blive slået eller misbrugt eller skifte skole rigtig mange gange i løbet af deres opvækst? Det er der ingen, der er uenig i. Så det er sådan en billig omgang, hvor man sidder og gør sig selv god i forhold til et emne, der heldigvis ikke fylder så meget. Altså, de fleste børn har det faktisk okay. Der er nogle børn, der ikke har det super godt, men de fleste børn har det okay. Og det har statsministeren nu brugt er noget, der ligner halvdelen af sin tale på at problematisere, altså at børn i Danmark har det skidt. Og det skal vi gøre noget ved. Læs, at det skal staten gøre noget ved. Sikkert ved at tvangsfjerne og bruge magt over for familierne. Så i forhold til Danmarks problemer, så er børn altså ikke et meget, meget stort emne, der fylder super meget, heldigvis da. Men statsministeren vælger altså at bruge det som sådan en sikker affyringsrampe til at kunne fremstå god og... Det er ret nemt at billige point og sige, at jeg er på børnenes side, fordi der er jo ikke nogen, der vil sige, at jeg er ikke på børnenes side. Så indtil videre er der gået 7,5 minut, stort set med børn og hvad statsministeren vil gøre for de stakkels små puder. Læs tvangsfjerne dem. Det kommer med en pris. Det gør svære beslutninger. Og ligegyldigt, hvor dårligt mennesker har det, så vil vi alle sammen det bedste for vores børn. Men i dag er der nogle forældre, der får for mange chancer. Måske i den bedste mening. Men når en 12-årig bliver fjernet fra hjemmet, så ligger der ofte 11 dårlige år bag. Derfor må vi lægge berøringsangsten væk. Også over for andre kulturer. Nogle forældre kommer fra lande, hvor vold mod børn er tilladt. Det er det ikke i Danmark. I Danmark er det forbudt at slå sine børn, og piger skal have samme frihed som drenge. Vi må træde karakter som samfund.
nu bliver der lagt et lag ovenpå, nemlig det, at andre kulturer har et andet forhold til børn og børneopdragelse og ligestilling. Og det er jo lidt sjovt, at hun som socialdemokrat nævner de ting. Fordi hvis der er noget, hendes parti har stået for i ganske mange år efterhånden, så er det en udlændingepolitik, der med en stor velfærdsstat, en stor gavmild velfærdsstat og åbne grænser, altså det har været relativt nemt at komme ind i Danmark og få del i alle de her dejlige skattebetalte velfærdsgoder. Altså det er virkelig noget, der har accelereret et problem i forhold til, at vi har mennesker fra en kultur i Danmark, der virkelig generelt set behandler deres børn dårligere end etniske danskere gør det. Så hun adresserer her et problem, som hun selv har været med til at skabe, og som ja, nærmest alle politikere har været med til at skabe de sidste 3-4 årtier, hvor man har ført en udlændingepolitik, der er meget, meget gakket. Altså man har haft relativt åbne grænser, og man har haft en generøs velfærdsstat, som forskellige lykkeridere fra kulturer i Nordafrika og Mellemøsten, de er flokkedes om, fordi det er jo rart at få adgang til gratis penge. Så er der kommet nogle mennesker herop, der vitterligt generelt set har nogle større problemer i forhold til børn og kriminalitet og alle mulige andre ting, end etniske danskere, altså end den etniske danske befolkning har det. Så statsministeren her har jo sådan set ret i, at der er nogle ret massive problemer med andre kulturer i Danmark, men det er jo problemer, som hun selv og hendes parti igennem mange, mange år har været med til at skabe. Så det er lidt pudsigt, at man adresserer noget, som man selv er skyld i. Og ja, lad os se, hvad hun siger. Flere udsatte børn skal have et nyt hjem. Tidligere end i dag. Og bum, der faldt bomben, at vi skal have tvangsfjernet nogle flere børn. Og det er virkelig noget, der får mig til at frygte fremtiden for børnefamilier. Fordi jeg har hørt og talt med ret mange og læst historier om, hvordan kommunen sociale myndigheder arbejder. Det er sgu ikke særlig betryggende. Nogle gange så er der endda sådan et form for politisk motiv bag det, som de sociale myndigheder de lægger for dagen, altså på den måde de arbejder. Der er for eksempel en iransk blogger, Jale Tevakoli, der har fået sit plejebarn næsten fjernet, fordi hun er en islamkritisk blogger på sociale medier og i aviser og sådan nogle ting. Og det har myndighederne så taget op som et eksempel på, at hun nok ikke skulle have det plejebarn, som ellers er vokset op med hende, og som ser hende, altså Jale og Jales mand, som mor og far. De har ikke rigtig kendt andre moder- og faderskikkelser i hele barnets liv, og det vil kommunen nu tage fra hende, hvis de kunne. Det har de selvfølgelig kæmpet imod, og heldigvis har Jale Tevakoli været meget god til at kæmpe imod det, fordi de er ressourcestærke, hun og hendes mand. Men hvis det havde været alle mulige andre, hvad kunne det så ikke have endt med? Så det viser bare, at det system, som Mette Frederiksen gerne vil have, tager sig af børn og ser, om børn skal fjernes, det er mildest talt meget, meget uperfekt. Og det bør kun bruges i absolut nødstilfælde. Men nu sidder hun her så som et eller andet måltalsmenneske og siger, at flere udsatte børn skal have et nyt hjem tidligere end i dag. Og det gør mig sgu ret bange. Og vilkårene for anbragte børn skal være langt mere stabile. Det vigtigste. Ja. Og vilkårene skal være langt mere stabile. Ja, ja, det er fint at sige, men hvordan skal det foregå? Historien har jo vist, at vilkårene for anbragte børn ikke er stabile. Det er nogle ret harske vilkår, børn kommer ud i, når de bliver fjernet. De er ofte på institutioner og i plejefamilier og sådan nogle ting. Så det er nemt at sige, at de skal være mere stabile. Ja, hele verden skulle være bedre. Ja, ja, det er vi alle sammen enige om. Men altså, hvis man ikke gør et eller andet konkret for det, så er det noget billigt at sige.
Ja, det afgørende for et lille barn, det er at vokse op med tryghed, kærlighed og stabilitet. Derfor bør flere udsatte børn også bortadopteres, så de får en reel ny start på deres liv. Gys, siger jeg bare. Gys med gys på. Jeg ved godt, at alle ikke vil være enige med mig. Nogen vil sige, at vi skal forebygge mere, passe mere på familien. Det skal vi, men det vil ikke være nok. Vi må entydigt tage børnenes parti, og vi skal lytte til dem. I november var der 6 unge mennesker, der skrev en kronik om det at være anbragt uden for hjemmet. Jeg har læst kronikken, jeg har mødt jer, I har sagt kloge ord om, hvordan det er at møde voksne, der ikke har forventninger til jer. Så har vi heller ikke forventninger til os selv. Sådan skrev I. Jeres ord har gjort et stort indtryk på mig og fortæller, at der er noget, vi skal huske som samfund. At forventninger faktisk er udtryk for omsorg. At vi tager hinanden alvorligt. Vi må ikke i misforstået hensyn møde andre mennesker uden krav. Fremskridt kommer kun, hvis vi tror på hinanden. Hvis vi i fællesskab tør sætte nye mål og sammen arbejder for at nå dem. Vi har vist det før. Danmark var det første land i verden, som besluttede, at alle børn skal have undervisning. Vi var blandt de første lande til at afskaffe børnearbejde. Så nu slår statsministeren på, at Danmark var en af de første lande til at indføre undervisningspligt. Og det bliver tit fremhævet som sådan et meget positivt tiltag. Altså at man ved lov angiver, at børn skal have x antal års skolegang. Og det kan også på overfladen virke meget sympatisk. Men altså, der er mange børn, der egentlig mistrives ret meget i skolen, og som man faktisk godt kunne forestille sig en eller anden form for uddannelse for. Så hvorfor kunne børn ikke komme i mesterlære, for eksempel, efter 7. klasse, hvis lille Brian eller Oliver, eller hvad børn nu hedder i vore dage, de virkelig mistrives i skolen, og det er der virkelig mange børn, der gør. Der er specielt mange drenge, der hader og afskyr at sidde stille på en skolebænk hele deres barndom, indtil de er de der 15-16 år. Hvis de børn dog bare kunne komme en hel del tidligere ud og lave et eller andet, de mere brød sig om, i stedet for at sidde til tysk og fransk og matematik til undervisning, som de ikke følger med i og som de ikke får noget ud af, hvis de kunne komme ud og bruge sig selv på en anden måde, så ville det nok i virkeligheden være bedre for børnene, men det er den her undervisningspligt ikke særlig god til at tage hensyn til. Der skal alle børn igennem den store mølle, gerne så lang tid som muligt, gerne i gymnasiet og nu også på universitetet. Og der havner rigtig mange mennesker steder, de egentlig ikke burde være, og hvor de ikke er særlig dygtige. Det er ikke lyksaligheden selv at være i skole hele sit liv eller meget store del af sit liv. Der er mange, der ikke trives med det og kunne klare sig på mange andre måder, og det vil være ganske udmærket, hvis de mennesker langt hurtigere kom ud i noget mesterlære, som tømrer, som snedker, som elektriker, som et eller andet rigtig fint arbejde og rigtig fin uddannelse, hvor de kunne gå og føle, at de havde langt mere succes, end de føler i dag. Men diskursen er jo herhjemme nu, at uddannelse er så saliggørende, at det næsten ikke, man ikke kan få nok af det. Altså, man skal bare i skole, man skal i gymnasiet, og hvis man kan få en videregående uddannelse på universitetet, så er det også bare det bedste i hele verden. Men det er altså bare ikke det bedste for rigtig, rigtig mange mennesker. Og det har også den bivirkning, at man udvander de institutioner, som man skubber mennesker, der egentlig ikke burde være på dem. Dem udvander man rigtig meget. Altså gymnasieniveauet er jo faldet ufatteligt. Hvis man prøver at google forskellige kronikker, som gymnasielektorer har skrevet i forhold til det faglige niveau i gymnasiet, så ser man en ret deprimerende tendens, og det samme med universiteterne. Så folk, de starter på universitetet på naturvidenskabelige uddannelser, tit uden at kunne basal brøkregning. Altså, hvordan ganger man en brøk? Hvordan dividerer man en brøk?
Det er der folk, der starter på universitetet og ikke kan. Tænker man lidt, kunne de mennesker være der? Kunne de foretage sig noget bedre? Og er skolen faktisk så god, som politikerne de går og siger? Og så som nummer to, så nævner hun børnearbejde, at man afskaffede børnearbejde i Danmark. Ja, det gjorde man på et tidspunkt, hvor produktiviteten var blevet så høj, at børn godt kunne klare sig, altså familierne godt kunne klare at brødføde deres børn, uden at børnene arbejdede. Hvis man afskaffede børnearbejde ved lov i lande og samfund, hvor der ikke er produktivitet nok til, at familien uden børnenes hjælp kan skaffe ressourcer nok, jamen så sker der det, at børnene simpelthen vil sulte. Børnearbejde er ikke nødvendigvis særlig rart, og heller ikke, når vi som rige vesterlændinge sidder og ser, uha nej, de stakkels små børn i ulandene, de arbejder, og det er rigtig slemt. Men deres alternativ er bare værre, det skal vi huske. Så det er altså ikke, det er ikke saliggørende, og det er ikke godt nødvendigvis at afskaffe børnearbejde, hvis der ikke er ressourcer nok i samfundet til, at børnene kan overleve, kan trives, uden at bidrage til familiens økonomi. Så det, at børnearbejde ikke findes i Danmark i dag, det er ikke rigtig politikernes skyld. Det er mere kapitalismens skyld, altså at vi er blevet så produktive, at forældrene kan nøjes med at arbejde, og børnene kan gå i institutioner og spille PlayStation og lave alle mulige andre ting, end at bidrage til familiernes økonomi. Og de glemmer de politisk korrekte rigtig tit. De mener, at børnearbejde er ondt lige meget hvad. Ja, børnearbejde er da ikke fedt som sådan, men nogle steder er det altså fuldstændig nødvendigt, at børnene de bidrager til økonomien. Og hvis man skal være politisk ukorrekt, men økonomisk begavet, om man så må sige, så skal vi faktisk handle med alle de børnearbejdere, som vi overhovedet kan komme til. Fordi de steder, hvor børn arbejder i dag, og det ikke er under tvang, altså det ikke er, som de bliver holdt slaver eller sådan noget, de børn, der arbejder for at kunne bidrage til forældrenes økonomi, dem skal vi absolut handle med, fordi det er de mest udsatte arbejdere i verden, og hvis de ikke kan sælge deres produkter på verdensmarkedet for eksempel, ja, så får de det altså rigtig meget værre. Så jeg vil da, som mit eget lille nytårsforsæt, prøve at arbejde på at købe så mange produkter, der er lavet af børn, som overhovedet muligt. Begge dele mødte modstand. Og i 90'erne gik vi forrest igen. Der gjorde vi det forbudt at slå børn. Ikke alle var enige. Også dengang mente nogen, at de voksnes ret kom først. Nu skal vi skrive. Ja, revselsesretten blev afskaffet. Det er i 90'erne, og det er ubetinget et gode. Jeg lige have noget mælk, eller så fløjs jeg i det. Men altså, revselsesretten blev afskaffet, og det er forbudt at slå børn. Og sådan skal det absolut også være. Børn er mennesker, børn har rettigheder, og hvis man har en stat, der har noget lovgivning, så skal det selvfølgelig være forbudt at slå børn. Ingen tvivl om det, der er Mette Frederiksen og jeg rørende enige. Det næste kapitel i børnenes Danmarks historie. Jo, det jeg vil sige til at slå børn, det er jo, at det er sjovt, at Mette Frederiksen her sidder og siger, at man ikke må slå børn. Og det er fint og alting. Men synes Mette Frederiksen, at det er fint, at man skærer i børns kønsdele? Ja, det synes hun jo tilsyneladende. Når man omskærer drengebørn, så fjerner man jo noget af drengebørns kønsdele, altså forhuden. Og hvis man for eksempel skar en lillefinger af en baby, så vil man jo blive anmeldt for vold og sandsynligvis komme i fængsel og få barnet fjernet, fordi hvem fanden amputerer fuldstændig udmærkede kropsdele fra deres børn. Men når det gælder deres drengebørns kønsdele, så kan man godt ære lidt i dem. Det er der ikke nogen problemer i, og det er ikke noget, som Socialdemokratiet eller så mange af de politisk korrekte tager op, fordi uha nej, det er en varm kartoffel, og vi kan jo ikke
forbyde de her stakkels mennesker med en anden kultur at skære i deres børns kønsdele. Så det er sjovt. Ikke slå, men amputere noget af kønsdelene. Det er okay. Et mere retfærdigt samfund starter med børnene. Men det slutter ikke her. Der er også uretfærdighed i den anden ende af livet. Åh nej. Vi kan jo fornemme, hvor det går hen nu, at alle steder, der er uretfærdighed, der skal vi have noget mere stat og noget mere politisk kontrol. Men lad os se, hvad det egentlig bliver til. Når arbejdslivet slutter, og livets skjorte bliver for kort. En lille Shubidua-reference. Den røde tråd. Tusindvis af danskere har hver eneste dag, år efter år, arbejdet for at forsørge sig selv og sin familie. Og for at vi i dag kan tilbyde børn og unge gratis skole og uddannelse. Og når Mette Frederiksen her siger gratis, så mener hun i virkeligheden skatteyderbetalt. Det vil sige, at hvis skatteyderne ikke punger ud, ja, så kommer de i sidste ende i fængsel. Det kunne jeg godt tænke mig blev ændret i politikers vokabularium, nemlig det her gratis begreb. Der er ingenting, der er gratis. Hvis de sagde skatteyderbetalt, så ville jeg blive lidt mere glad over deres mere præcise sprogbrug. Hver generation arver Danmark fra den forrige. Det skylder vi vores ældre en stor tak for. Og vi skylder at gøre det bedre i ældreplejen og i tiden inden man går på pension. For nogen har knoklet så meget, at kroppen ikke kan blive ved. Det er ikke retfærdigt, at I, der har haft det hårdeste arbejde eller været flest år på arbejdsmarkedet, skal opleve, at velfærdssamfundet ikke er der for jer, når I endelig har brug for os andre. Hvis vi skal gøre op med den uretfærdighed, indføre en ret til tidligere pension, så bliver der brug for solidaritet. Når en politiker siger, at der bliver brug for solidaritet, ja, så bør skatteyderne løbe efter bakkerne, altså ud og gemme sig, gem jeres penge, fordi solidaritet for en politiker, det betyder, at der er nogen, der skal til lommerne, og det kommer helt sikkert til at blive tilfældet her. Og det er sådan en klassisk politisk sprogbrug, at fællesskab og mere fællesskab og solidaritet, det kommer til at betyde højere skatter, og at det er dyrere at være dansker. Det er jo sjovt, at man som statsminister her sidder og beklager sig lidt over, at systemet ikke virker helt som det skulle. Altså, vi har haft et socialdemokratisk samfund i mange årtier. Så det er lidt en kritik af hende selv, hun sidder og fremfører her. Altså, der har været overvis til at få de her ting til at virke, til at gennemføre reformer, til at forme samfundet, som hun gerne vil have det. Fordi i virkeligheden har de sidste mange regeringer, også de såkaldte blå regeringer, har jo i virkeligheden bare været afarter af socialdemokratisme. Så det er lidt sjovt, at man endnu ikke har ramt rigtigt i forhold til at gøre det godt for de svage og dem, der er nedslidte. Og til de nedslidte, så er der jo noget lidt interessant at observere, nemlig det, at undersøgelser viser, og jeg kan linke til det i beskrivelsen, at det faktisk meget sjældent er folks arbejde, der har slidt dem ned. De mennesker, der er blevet slidt ned, det er typisk livsstilsvalg, der har gjort, at de er blevet nedslidte. Altså rygning, mangel på motion og alle mulige andre ting, der ikke nødvendigvis har særlig meget at gøre med det arbejde, de havde. Så at sige, at det er folks arbejde, der har slidt dem ned, passer ikke helt. Det er i langt større omfang nogle valg, som mennesker i ufaglærte job typisk, de træffer i deres privatliv, altså i deres fritid, der gør, at deres krop på et eller andet tidspunkt siger stop. Og den nuance og det stykke fakta, det får Mette Frederiksen heldigvis, eller det får hun fossiligt nok ikke med, altså fordi at det passer ikke så godt ind i narrativet. Det er bedre at sige, at der er nogle stakkels mennesker, der er blevet slidt ned ved at slide og slæbe i forfærdelige jobs. Særligt for os, der har fået muligheden for at tage en længere uddannelse og starte senere på arbejdsmarkedet.
At være forpligtet over for hinanden er det stærkeste bånd mellem os mennesker. Og vi har brug for, at alle føler ansvar over for det land, vi lever i. Desværre er der for mange eksempler på det modsatte. Svindel med offentlige midler, det er uacceptabelt, og det er et tillidsbrud. I året, der gik, tog... Svindel med offentlige midler er ikke så godt, og hun henviser jo og taler helt sikkert om Britta Nielsen-sagen, altså hvor en ansat i den offentlige forvaltning har siddet og svindlet med satspuljemidler, altså midler, der skulle give til alle mulige indsatser til udsatte borgere og den slags. Og der er en ret nem måde at komme uden om de her svindler på, både momssvindler og svindel med satspuljemidler. Det er simpelthen at lade folk beholde deres egne penge, fordi ja, selvfølgelig er der en meget stor risiko for svindel, når der kører milliarder og atter milliarder ind igennem det offentlige system og tilbage til nogen i det private, og der er sådan en stor cyklus af penge, der bare vivler rundt, så er det selvfølgelig nærliggende at tro, at der på et eller andet tidspunkt er nogen, der får den snedige idé og siger, de her penge, der vivler rundt i sådan en økonomisk malmstrøm, dem kan vi sgu da godt tage nogen af, uden der er nogen, der opdager det. Og det skete jo faktisk også i den Britta Nielsen-sag. Det var ikke fordi, der var nogen, der manglede pengene, at sagen blev afdækket. Det var en eller anden teknikalitet, og det viser bare, at der er virkelig mange penge i det offentlige system, der bare suser rundt og er til falds for mennesker, der enten som projektmager bruger dem på alt muligt sindssygt, eller simpelthen bare svindler med midlerne. Og kuren her er ikke mere kontrol. Kuren er at lade folk beholde de penge, de har tjent til at starte med. Når man begynder at tage penge fra folk og lade dem suse rundt imellem offentlige kasser og alle mulige aktører, kaospiloter og projektmager, ja, så bliver pengene spildt, og der bliver svindlet med dem. Det er så sikkert som armen i kirken, men den løsning er selvfølgelig ikke noget, som mennesker som Mette Frederiksen vil have, fordi min løsning, løsningen med ejendomsret og at lade folk beholde deres egne penge, det er jo en løsning, der gør staten mindre og politikernes magt mindre. Og hvis der er én ting, politikere ikke bryder sig om, så er det, at deres magt bliver mindre. De elsker dine penge. De elsker at have rigtig mange brikker og flytte rundt med på skakbrættet, både i form af borgere, børn og i forhold til folks indkomster og folks pensioner og penge i det hele taget. Så den løsning, jeg foreslår, den eneste effektive løsning, det er 100% sikkert, at det vil den socialdemokratiske gruppe ikke høre tale om. Vanvidskørsel livet fra en ung betjent. Eksplosioner rystede København. Fremmede krigere, bandeopgør, fyrværkeri brugt som chikane. For få uger siden viste politiet igen sit værd. Flere blev anholdt, mistænkt for at planlægge terror. Vores myndigheder skal have de bedste redskaber. Derfor skal vi sætte hårdere ind imod bandekriminaliteten. Skærpe straffen for vanvidskørsel og give strengere straffe til de fremmedkrigere, der har vendt Danmark ryggen. Vi skal være årvågne. Vi skal beskytte vores tryghed og dermed vores frihed. Så kommer hun ind på et ret stort emne, nemlig problemerne med udlændinge, altså kriminelle udlændinge i Danmark, folk der kører vanvidskørsel, og at de mennesker, der er en meget stor del af anden etnisk herkomst end dansk, af folk, der skyder fyrværkeri efter tilfældige mennesker, som vi så her i december, der er også en gigantisk andel af dem, om ikke næsten alle af dem, af ikke etnisk dansk herkomst. Så hun sidder altså og prøver at adressere nogle problemer, som hendes parti og som ja, det socialdemokratiske Danmark, og det gælder næsten alle partier, de selv har skabt igennem rigtig lang tid. Så siger hun så, at tryghed er lige med frihed. Det er det altså ikke. Altså at være fri og at være tryg er ikke det samme.
Man kan være ganske tryg i en fængselscelle, der får man mad og også lægehjælp, hvis der sker noget, og du bliver ikke nødvendigvis behandlet dårligt, bare fordi du sidder i fængsel. Men det gør jo ikke, at fordi du er tryg, så er du også fri. Altså når man er fri, så er man ikke nødvendigvis sikker eller passet på eller alle de andre ting. Og det forvirrer politikere rigtig tit, nemlig at tryghed er lige med frihed. Fordi det, som Mette Frederiksen jo lægger op til i sin overvågningspakke, som jeg nok også skal linke til ned i beskrivelsen til videoen, hvis jeg husker det, det er, at man gerne vil overvåge, masseovervåge danskerne for at komme de her problemer til livs, som hende og hendes store velfærdsstat og de åbne grænser, de selv har skabt. Det siger hun selv direkte, at det er på grund af en ændret befolkningssammensætning i Danmark, at man har de her problemer, og det er helt korrekt. Men hendes kur er altså ikke at lave noget fundamentalt om i det system, der har skabt problemerne. Hendes kur er simpelthen at skabe mere overvågning, at masseovervåge trafikken på vejene, at kunne sætte kameraer op, at give politiet lov til at kunne bruge privat overvågning på en måde, som hun ikke rigtig redegør for. Altså i overvågningspakken vil man gerne gøre sådan, at politiet kan overvåge privat overvågning, det vil sige, at de skal sådan på en måde kunne hacke sig ind i privat overvågningskameraer for at kunne se, hvad de ser. Og det er godt nok nærmest lige ud af en roman, der er et årstal i 80'erne. Dengang, for 100 år siden, da sønderjyderne kom hjem til Danmark, der stod valget mellem, om folket skulle følge landet, eller landet skulle følge folket. Vi valgte det sidste. Sådan er det også i klimakampen. I aften har jeg talt om de... Oh nej. Det er bare... Først var det børnene, og dem viste det sig så, at Mette Frederiksen gerne ville tvangsfjerne nogle flere af, og have staten mere ind i folks børneliv, i familiernes liv. Nu er det så klimaet. Det tegner ikke særlig godt, det her. Og klimaet i min optik er jo en kæmpe stor løftestang for også at give politikerne mere magt. Ikke over børnene som sådan, men over folks økonomi. Lad os se, hvor statsministeren vil hen her. Børn, der har det sværest. Men i de her år viser danske børn og unge også, at de aldrig har været stærkere. I gik på gaden. I krævede handling. I har skubbet til jeres forældre og bedsteforældre. I gjorde folketingsvalget til et klimavalg. Det er stærkt. I giver os alle sammen håb. Næsten se, at Mette Frederiksen hun er ved at flyde over med glæde over, at ungdommen er gået i gaderne og lavet de her forskellige skolestrækker, og hvad man har set i forhold til klimaet, som man har vildt børn ind og prøver at skræmme børn med, er ved at gå helt amok, og vi dør nok alle sammen i løbet af ganske få årtier. Og der er en grund til, at hun er rigtig glad for, at børn skubber på den her udvikling. Fordi hvis der er noget, der kan give politikere mere magt, så er det at få mere klima ind i politik. Det betyder nemlig, at man kan regulere alle menneskelige forhold, fordi de fleste menneskelige forhold i dag, de udleder jo CO2, altså det at brænde fossile brændstoffer af, at køre i bil, at tage på ferie, at spise kød, at bygge huse, at eje computer, alt udleder CO2, fordi det er altså den mest almindelige brugte energikilde. Og det betyder så, at når man begynder at pille ved det politisk, så er der ingen grænser for, hvad man kan blande sig i. Man kan forhindre folk i at tage på ferie, man kan lægge flyafgifter, der er sådan progressive, som der også er foreslået, at den første ferie, du tager med en flyrejse, koster ingenting i afgift, men så når du tager flere og flere ferier, bliver det dyrere og dyrere, og til sidst så er det jo selvfølgelig kun dem, der kan betale, eller dem, der har politiske forbindelser, der kan flyve rundt til forskellige konferencer, der kan komme ud og flyve. Så det er noget, som Mette Frederiksen virkelig sidder og kan smile over det her, og det er en godbid for alle politikere, der gerne vil gøre statsmagten større og give borgerne mindre magt og mindre ret til deres egne penge og deres egen økonomi, så er det klima. Så hver gang du hører ordet klima kom ud af munden på en politiker, så
så er det egentlig ikke klimaet, de prøver at kontrollere. Det er nok i virkeligheden dig, de prøver at kontrollere. Hold fast i jeres engagement og bliv ved med at presse de voksne. Klimaet handler om jer og jeres fremtid. Takket være jer har vi nu den mest ambitiøse klimalov i Danmark nogensinde. Ja, den er faktisk så ambitiøs, at man overhovedet ikke aner, hvad den handler om, andet end der skal være en 70%, mener jeg, reduktion på ganske få år. Og der er ikke noget konkret i den her klimalov, og der er ikke nogen grund til at tro, at den nye klimalov, den får klimaet til at blive bedre. Altså, Danmark er en meget, meget lille udleder af CO2 på global plan, men klimaloven, den er en slags carte blanche til, at politikerne kan begynde at blande sig rigtig meget mere i alt muligt, også endda mere, end de før har gjort. Og det er ikke noget, som borgerlige mennesker, som liberale mennesker, eller som markedsanarkister som mig, kan være glade for. Det skal også få det til at løbe koldt ned ad ryggen på os. Klima er nemlig politikernes kodeord for at blande sig rigtig meget i ting, som de nok i virkeligheden ikke skal lade politikerne blande sig i. Og nu ser resten af verden igen i Danmarks retning. Desværre. Mere urørt skov, mere vedvarende energi, flere forskningsmidler til fremtidens løsninger og en styrket grøn indsats ude i verden. Vores udledning af drivhusgasser skal ned, og vores natur skal have det bedre. Det kræver meget af os alle sammen. Vi ser ind i store forandringer i den måde, vi lever og producerer på. Vi skal træffe beslutningerne i det her år klogt, så det også gavner dansk erhvervsliv, beskæftigelsen og dansk økonomi, og uden at uligheden stiger. Men handle, det skal vi. Det skylder vi den jordklode, vi kun har til låns. Jeg tror... Ja, vi skal passe på miljøet, men at passe på miljøet og igennem politiske tiltag, det er noget farligt, fordi vi kan godt ende med at miste vores frihed, hvis vi giver politikerne frie tøjler til at passe på miljøet. Og hun siger, at dansk erhvervsliv skal tjene på den grønne omstilling. Ja, der er nok nogen i dansk erhvervsliv, der kommer til at tjene styrtende på den grønne omstilling. Men det bliver typisk på bekostning af flertallet, altså dem, der i virkeligheden er netto skattebidragere. Fordi der er nok nogen virksomheder, der får nogle særdeles lukrative statslige ordninger og støtteordninger. De skal nok klare sig rigtig godt, men det bliver sandsynligvis på bekostning af resten, altså den produktive, den sunde del af dansk erhvervsliv. Så jeg har ikke store forventninger til, at den grønne omstilling i virkeligheden overordnet set kommer til at betyde noget som helst godt for beskæftigelsen i Danmark eller for dansk erhvervsliv generelt. På Danmark, på vores samfundsmodel, på vores fælles stræben efter at skabe et stadig mere retfærdigt samfund. Igen nævnes retfærdighed, og vi skal stræbe efter at skabe et mere retfærdigt samfund, og det betyder bare i virkeligheden, at vi skal have mere resultatlighed. Det vil sige, at alle mennesker helst skal være ens, og for at komme tilbage til lidt brøkregning, så ender det jo garanteret med, at det er laveste fællesnævner, der kommer til at diktere det her. For eksempel, at det alle ikke kan lære, skal ingen lære, som Ritt Bjerregaard engang sagde som undervisningsminister, mener jeg det var. Så det, som Mette Frederiksen kalder retfærdighed, det vil jeg nok kalde en form for usundt lighedsmageri, hvor man i virkeligheden bare holder de gode tilbage, og de svageste, det kan godt være, at uligheden bliver mindre, men ulighed er sådan set ligegyldigt. Man skal se på, hvor rige folk er, og det er jo... Jeg vil have det fint med at være den mest fattige i et rigt samfund. Altså man skal se på, hvordan de fattige egentlig har det absolut set, og ikke om, hvordan forskellen imellem folk er. Forskellen er temmelig ligegyldig. Man skal se på isoleret set, hvordan har folk det, ikke på, om uligheden er stor eller lille. Det er en
farlig, farlig lighedstanke, men det er jo det, som særligt venstrefløjen og socialdemokrater, de ser som retfærdighed, nemlig at alle kan lige meget, har lige meget, er lige kloge og lige høje karakterer og går på de samme uddannelser, men sådan er verden altså ikke, og man kan ikke presse folk til at opføre sig på den måde, og når man alligevel prøver, så ender det typisk som noget rigtig lort. Hvor vi igen styrker tilliden som det bærende fundament. Jeg tror på os. Hun taler om at styrke tilliden. Og ja, tillid i et samfund er jo rigtig vigtigt. Det viser alle mulige undersøgelser, at i samfund som det skandinaviske, altså Danmark, Sverige og Norge, der har tilliden været rekordstor. Og det er den jo af en grund. Og den grund er, at vi ligner hinanden rigtig meget. Altså vi er, eller har været i hvert fald mere, en meget homogen masse. Det vil sige, at vi havde mange ting til fælles, vi havde vores kultur til fælles, vi var i virkeligheden ikke særlig forskellige, og det gør, at det er nemmere at have tillid til andre mennesker. I samfund, der er meget uhomogene, altså har forskellige kulturer blandet sammen, er tilliden generelt meget lavere end i Danmark. Så hvis man vil have et land med høj tillid imellem borgerne, så er det ret vigtigt at se på, hvilken homogenitet der findes i samfundet. Og det er jo også noget af det, som det socialdemokratiske Parnas igennem ret mange år efterhånden har forsøgt at underminere i Danmark, nemlig det at gøre det danske samfund mindre homogent, nemlig at gøre det attraktivt for folk, der absolut ikke har vores værdier, gøre det attraktivt for dem at komme til Danmark. Det er absolut ikke noget, der gavner tilliden. Det underminerer tilliden. Men den analyse kommer Mette Frederiksen naturligvis ikke med. Hun nævner bare tillid som sådan et slags loftbegreb, der er dejligt at have, men ikke rigtigt, hvorfor det er der, og hvad der skal til, for at folk har tillid til hinanden. Hvis vi vil, så kan vi være et land, hvor ingen overlades til sig selv. Et samfund, hvor vi tager os af hinanden. Et nyt år, et nyt årti. Lad os bruge det til at huske dem, der ellers bliver glemt. Godt nytår. Det var så statsministerens nytårstale, og hvad er mit generelle indtryk af det? Ja, det er nok ret negativt, hvilket både jeg og I nok godt kunne forudse. Der er meget fluff og meget, der er meget, hun siger, man ikke kan være uenig i. Altså, hvis man laver ikke-testen på mange af de ting, hun siger, det er den der test, hvor man siger, at jeg går ind for, at man ikke skal slå kvinder. Det er fint, og det er billigt at sige, men altså, hvis man laver det omvendte udsagn, så er der ikke nogen, der vil være uenig. Så at sige sådan nogle ting, som ingen kan være uenig i, langt hen ad vejen, det er temmelig ufarligt. Så det med, at hun siger, at vi skal være trygge og frie og have tillid til hinanden og sådan noget, det er bare en billig omgang, der ikke betyder noget. Men de ting, der betyder noget i hendes tale, altså børnene og klimaet og det, at hun gerne i virkeligheden vil have staten til at tvangsfjerne flere og have mere at gøre med klimaet og løse klimakrisen politisk, det er noget, som vi skal være bange for det kommer næsten helt sikkert til at betyde, at staten kommer til at fylde mere i samfundet, og borgerne og borgernes selvbestemmelse kommer til at fylde mindre i samfundet. Og det er ikke noget, vi skal være glade for, det er noget, vi skal være meget kede af. Nu vil jeg lave en rigtig dårlig segue, fordi det, du ikke skal være ked af, det er, at du kan støtte min kanal, enten med bitcoins, med MobilePay, eller med Subscribestar eller PayPal. Og det vil jeg blive rigtig taknemmelig for, så jeg kan arbejde videre på YouTube-kanalen i 2020. Tusind tak, fordi at du gad at slæbe dig igennem statsministerens nytårstale sammen med mig, og vi ses i næste video.